Hey, velkommen til. Vi starter året med en roadtrip af de større af slagsen. Jeg startede tidligt i morges og holder nede ved grænsen til kære Tyskland. Og så må vi se, hvad turen den bringer. Jeg har lige været inde og investere i en kop kaffe og en ostebolle. Så den skal lige indtages, inden jeg triller videre der. Og så må vi se, hvad tiden bringer. Men jeg tager med på turen. Og håber, jeg får nogle fede oplevelser. Som I kan se her, så skal jeg lige have konsumeret den. Og så har jeg købt en Starbucks-kaffe og hældt op i termokruset der. Og vejret, det er sådan set ok. Det regner ikke endnu, i hvert fald. Ifølge radioen, så siger de så måske, at det skulle række lidt nede omkring Holland. Ikke fordi jeg skal til Holland, det satser jeg ikke på i hvert fald, men det er jo stadig sydpå. Men velkommen til CSI Vanlife on tour. Det bliver spændende. Det er en første gang, jeg er ude for grænserne i autovanen, så jeg har en hel måned fri. Så det bliver spændende. Nu skal vi ud og have en på opleveren og se, om ikke vi kan møde nogle søde mennesker. Men jeg skal videre i teksten, så vi tales ved senere. Halløj så. God aften. Så ankom jeg til den første destination. Havde en aftale med en ret så kendt herre, som I muligvis vil få afsløret i morgen, hvem er. Så efter 14 timer på motorvej og 1200 kilometer, godt og vel, så er jeg landet og har lige fortæret en pizza. Det er blevet mørkt, så det giver ikke så meget mening at filme udenfor. Så det må I se i morgen tidlig, når jeg engang vågner. Men jeg er faldet til at pakke 90% ud. Tøj og alskens ting, sko og hvad man nu ellers er med. Køleskabet er proppet. Så nu sidder jeg lige og suger det hele ind til mig. Og logger lige på computeren for at se, om der er noget, man ikke kan undvære at se på den. Og så må jeg lige sige skål til jer. En velfortjent cola efter en lang dag. Så jeg kommer nok også til at sove fint i nat. Men jeg glæder mig til de eventyr, der står for døren, vi skal i gang med. Det bliver spændende. Og jeg vil jo så prøve, om ikke jeg kan lave en video, der giver mening, med lidt mere struktur på, end de tidligere. Øvelse gør mester, er der nogen, der siger. Det er ikke fordi, jeg har noget specielt på hjertet som så. Det er lige så meget for hobbyen i sig selv i at lave videoen. Ikke at nyde det at være foran kamera, men at redigere videoerne. Jeg synes, der er spændende og sjovt at hygge sig med. Men jeg drikker som sagt lige min cola, og så er det godnat herfra. Og så glæder jeg mig til i morgen og se, hvad dagen den bringer. Jeg skal ikke køre 1200 km i morgen, skulle jeg så hilse at sige. Og jeg skal forhåbentlig heller ikke på motorvej. Jeg trænger til at se noget natur og nogle skønne veje. Så det bliver spændende. Det var godnat herfra. Tak for dag 1. Vi snakkes ved. Halløj. Så blev det fredag morgen, tror jeg det er. Vågner op. Lige få ryddet lidt mere op i vognen og få organiseret tingene lidt. Men nu vil jeg bare lige vise den her skønne plet, jeg er landet på. Og hvor udbredt også autocamping det er blevet. Men det skal jeg nok fortælle mere om. Men I kan lige følge med her. Det er klokken er 7:10. Om bag de der træer der, man kan se nede her for enden af vejen, der ligger en stellplads med betaling. Den er proppet. Vi er simpelthen i, ja, jeg kan ikke finde en tilsvarende by i Danmark. Vi er i en eller anden provinsby i Stuttgart. Og der er jo ikke plads til alle camperne.
Men så ligger der en parkeringsplads her. Der er en idrætshal her. Ja, så kan jeg få afsløre, at byen hedder Auenheim. Ikke at den er noget kendt. Men så må vi ligge herover, og så tænker folk, at der er ikke nogen, der brokker sig over det. Det tror jeg ikke. For der bag det store træ der ligger simpelthen en restaurant, og jeg tror, det er dem, der ejer pladsen. Det er en rigtig hyggelig krog. Jeg vil ikke kalde det en restaurant, jeg vil kalde det en krog. God mad fik vi i går aftes, og det er dem, der ejer pladsen. Og jeg mener, jo flere, der ligger her på campingpladsen, jo flere går der derover og spiser. Så jeg tænker, så længe der ikke er nogen arrangementer inde i sportshallen, så synes de sikkert, det er ok. Men der står køretøjet, og der er en speciel grund til, at jeg holder modsat bilen ved siden af, men det skal jeg jo vise. Jeg lovede i går jo at afsløre en lille overraskelse. Og så kan man jo sige, at verden den er lille. Men lad os se, om det er noget, jeg kan få det afsløret uden at sige og nævne noget. Nogle vil måske i hvert fald lidt genkende til noget her. Jeg ligger stadig og knurrer sikkert. Men der er der mere afslørende. Bum, bum. Hvad siger jeg så? Vi kører simpelthen noget marketur, indtil vi ikke gider mere. Ikke at der skulle være nogen grund til, at vi ikke skulle give det. Men det var lige en morgenstrimmel her fra Auenheim, Stuttgart. Kele, tror jeg byen hedder, den store by. Ja, det er ikke til at finde ud af. 1200 km i går, så er der rigtig mange bynavne, der har fået forbi ægget på mig. Men stille og roligt sted. Senere den kære herre Holger lovede at tage mig med ned. Rhinen skulle løbe lige hernede bag i, så den skal vi da lige ned og kigge på. Og så skal vi have lagt slagplan for, at vi skal ud og udforske. Men en husregel til mig selv. Jeg skal love at stoppe og sige men hele tiden. Det er en af de ting, som jeg snakker om, man lige skal blive bedre til. Jeg prøver at huske det. Vi skal ind og have noget. Jeg skal ind og have noget morgenkaffe. Det er det vigtigste, så dagen kan blive startet ordentligt. Jeg har morgenbadet og det hele der, så det kører. Jeg tager med på tur. Vi får nogle klip lidt fra hvert. Vi skal være afsted nogle dage, så det bliver nok delt op i flere dele. Men velkommen til. Auf Wiedersehen. Jep, formiddag. Lige ude at tjekke omgivelserne lidt fra parkeringspladsen, hvor vi ligger. Og det er lidt vildt. Som sagt, så står jeg i tysk by. Største, som tidligere nævnt, så er det Stuttgart. Men I kan jo lige prøve at se her, det er lidt vildt. Fordi det vi har der, det er simpelthen Rhinen, der løber der. Og over på den anden side, det er intet mindre end Frankrig. Det er sådan lidt spooky, jeg ved ikke hvorfor jeg bliver sådan lidt duperet og imponeret over det, men det gør jeg altså. Prøv at se himlen, den er helt blå, jeg vil tro der er 25 grader her. Og så har vi manden i egen høje person, Holgers Vanlife. Men jeg synes lige, jeg skulle have Rhinen med. Vi er ikke engang ude at køre endnu. Så jamen, over and out for nu. Halløj. Så er vi på igen. Jeg havde sgu en lidt lang dag i går med lidt forgæves kørsel. Svært ved at finde plads. Fandt en plads, hvor der lå andre camper også. Ikke fordi den var specielt fed, men det var godt nok for overnatning. Der kom de kl. 10 og gjorde os opmærksom på, at vi skulle være væk derfra inden 24. Ellers ville vi få en bøde på 2500 frank, jeg mener han sagde. Jeg ved ikke, om han lige overdrev en lille smule, men hvor med alting var, så var der ikke nogen af os, der havde lyst til at blive der, så
Vi lavede lige en gang natkørsel, fandt et sted at sove. Og nu er vi på jagt efter en god plads, hvor vi lige kan bruge en dag eller to og lige hygge os lidt. Lige nu der er vi på pitstop, vi skulle lige have noget mad. Men I kan lige se omgivelserne, som sagt. Det her det er et pitstop for lige at få noget mad og tanke lidt op. Ja. En lille smule er der da. Jeg tror, der er 28 grader lige nu. Jeg holder køretøjerne. Siger 29 grader, og I kan se det på kameraet, men hot er det i hvert fald. Og i går der så vi sådan en rigtig sneklædte bjerge, og det var bare fantastisk. Tja, som nævnt, så skulle vi finde en eller anden destination at køre imod, og indtil videre så kan jeg oplyse, at vi kører østpå. Vi snakker om, at hvis vi kørte mere sydpå end vi var i går, Schweiz, så blev det simpelthen for varmt. De har hedebølger nede i Spanien på 40 plus grader, så vi blev enige om at prøve noget nyt. Alt sammen det er nyt for mig, men nu prøver vi at køre østpå, og så må vi se, om det kan noget. Det bliver spændende. Så jeg synes bare lige, I skulle have lidt med. Så det er Holger, der styrer slagets gang. Så vi skal ned forbi en eller anden sø nu, og håber på, at vi kan finde en spot. Problemet er med de søer, vi har fundet, det har simpelthen været for turistet, og det har været umuligt at finde en parkeringsplads bare. Endnu værre at finde en stelplads. Vi kørte forbi nogle giga campingpladser, hvor alt bare var optaget. Og der stod en familie der, da vi blev smidt væk fra den plads der, hvor vi måtte holde til kl. 24. Der simpelthen brød i gråd. De havde 2 små børn med. Jamen, hvor skal vi køre hen? Vi har prøvet alt. Altså, klokken den var jo på det tidspunkt, den var 10:30 eller sådan noget om aftenen der. Så det kan godt en gang imellem give nogle udfordringer. Men så er det jo bare rart, at man har. Jeg prøver at fornemme friheden ved, at jeg er fri et længere stykke tid ad gangen. Så jeg har ikke som sådan en deadline, der nærer mig i nakken, jeg hele tiden skal huske på. Så vi prøver det. Det er en smagsprøve. Og indtil videre, så er det jo gået alligevel fantastisk. For der er sgu hygge i autovanen, det er der. Der mangler jo ikke noget. Så bare lige en køremeddelelse herfra. Det er muligt, at jeg muter alt, hvad jeg har sagt, og så sætter noget musik på. Jeg ved som sagt ikke, hvor god lyden den er. Jeg har ikke mikrofon på, så jeg nakkede bare lige kameraet her for en kort stund. Jeg vil lige filme omgivelserne. Jeg ved bare af erfaring, at det kommer ikke til sin ret på en film. Men nu må vi se, hvad det bliver til. Man kan jo bare slette det, man ikke vil have med om. Men kort meddelelse herfra. Vi snakkes ved. Halløj. Så er vi landet på en stelplads med fartårne.
tordenvejr ude i horisonten, hvor det lyner og tordner. For en gang skyld, så er vi landet i god tid med spisetid. Vi er fuldt i gang med at konkurrere, udendørs selvfølgelig. Så vi håber sgu da, at vi når i hvert fald at forlade maden, inden det står nede i stangen. Det ser ud som om det lige går hen over og forbi os. Vi har lov at håbe. Her holder vi, kørt lidt afsides på asfalt. Hele pladsen er som regel fint nok, men det er på grus. Og så ligger de lidt som sild i en tønde. Så vi risikerer bare, at der kommer nogen og holder tæt på. Og man vil altid gerne lige have lidt plads omkring sig. Men en meget fin plads. Stille og roligt. Vi kalder det en stadion. Så ligger på basketballbaner. Så ligger noget halvværk der. Og så ser det ud som om der er noget derovre i de Dofra bygninger. Folk er i gang med konkurreringen. Vi skal have en mini-kylling i airfryer, powered af en all-power powerbank. Det er meget spændende at se, hvor mange procent den trækker ud. Et lille gasblus til grøntsagerne. Så det bliver super hyggeligt. Så er vi kommet et nyt sted hen. For at vise jer, at livet ikke bare er lutter lavkage. Jeg ved, at efter sigende skulle I have skybrud, eller mulighed for skybrud hjemme i Danmark. Men vi har simpelthen kørt hen til en fin lille plads her. Det ligner en boldklub. Jeg skal nok vise jer det senere. Jeg har lige fået testet en solceller til overpowerstationen. Det kan jeg altså godt varmt anbefale. Vi lavede en kylling i går i den på en halv time. Og jeg tror ikke den røg. Den røg under. Jeg tror den røg ned på 73% eller sådan noget lignende. Det synes jeg er meget fantastisk. Derudover så har jeg selvfølgelig opladet alt muligt. Kamera, telefoner, whatever. Som sagt så er jeg leget med solcellerne også der. Det virkede fantastisk. Bortset fra ledningen er for kort, så jeg har lige bestilt en forlængerledning. Og det var sådan en nem ting at komme over. Så har jeg bestilt kulfilter til vandet. Og nogle stærke magneter til badeforhæng, så jeg kan bade udendørs frem for. Det kan jeg godt lade sig gøre, det lille bad, men det plads til at kunne nå fødderne, det gør ikke noget. Nå, men det er ikke så meget mig. Det er mere lige omgivelsen, I skal se. Det er indgang til pladsen. Her hvor der ligger et pizzeria, klubhus vil jeg antage. Banerne. Jeg tror lige, som I kan se her, det er tørvejr her under træet. Så det går egentlig fantastisk. Jeg får tilrettet en masse ting, som man automatisk gør, når man er lang tid i bilen. Så har man alt den tid i verden, det skal jeg lige vende mig til. Der er ikke noget, der haster. Men det bliver mere og mere praktisk at være i den, trods forholdene. De er jo små, det kommer man ikke udenom. Ja, kunne jeg tænke mig en større vogn? Jeg kunne godt tænke mig mere plads, større vogn? Nej. Så det er jo det her dilemma, man er i oftest. For jo større vogn, så begrænser du stederne, kompleksiteten ved at være de små steder. Men min udfordring, den består i, at jeg skal gerne kunne have vognen holdende i min indkørsel. Så det ændrer lidt ved situationen, og stadigvæk så er jeg mest til autovan frem for en delintegreret. En delintegreret har jeg det helt fint med, og den vil jeg også godt investere i, hvis det var, at jeg skulle på månedlang ferie i Spanien. Men det ved jeg ikke endnu. Så indtil da, så bliver det den by med der.
Holgers, som er en 6,40 meter. Har vi haft en indkørsel, så jeg kan godt hoppe op i en 6,40. Men sådan kan man blive ved. Jeg er jo ekstremt glad for bilen. Lækker pilotsæde, Mercedes-kasse og et eller andet. Det kommer man ikke udenom. Så ja, det går fint. Jeg har masser af tid. Jeg skal nok nå mange steder. Kom hen. Vi har lige haft det fineste solskinsvejr. Jeg har været ude at gå 5 km tidligere fra det gamle sted ved Donaufloden. Så det er ganske fint den her plads, men jeg ved ikke om I kan høre det tog, der lige kom trillende forbi der. Der er gratis vand over i hjørnet derovre. Så vi har fået tømt. Vi kan til gengæld ikke tømme gråvandet, men det har vi tømt på den forrige plads. Men her så kan vi så få hældt vand på, så det er jo fint nok. Så kører vi med fuld tank der. Fin lille plads. Ganske gratis. Ikke at det er afgørende for at finde et sted, men det er trods alt sjovere. Jeg sagtens bruge penge til noget andet. Diesel eksempelvis. Jeg ved ikke om vi kan høre det buller. Men det er sgu ok. Holger han går helt derovre i hjørnet og filmer hans haben godt. Det kunne da godt være, man kunne se en god fodboldkamp her. Men til trods for at det er søndag, så er der totalt mennesketom. Så det bliver nok ikke i dag. Det var lige kort beskrivelse af turen herfra. Det var lidt svært at finde pladsen, men vi kom ned i et villakvarter og måtte vende på en beboers indkørsel med nogle rigtig fine fliser, så det var ikke det smarteste, men det var det eneste, vi kunne gøre. Well. Vi ser, hvad tiden den bringer, og hvad stedet der ellers popper op. Hvor vi gør, eller hvad jeg gør, om vi kører hver for sig, eller vi kører sammen, det ved jeg ikke endnu. Men det finder vi ud af, og I bliver taget med på turen selvfølgelig. So long. Halløjsa. Så er vi i gang med første epilog på del 1 på min Europatur 2025. Jeg laver den her, for jeg tænker på, at jeg har nok video til at lave første take. Producere en video, jeg kan lægge op på de her 20-25 minutter. Hvis ikke det bliver for kedeligt, så må jeg korte det ned. Eller forkorte det for langt, tænker jeg. Men det er jo fint nok. Så jeg er lige ankommet et sted her på en stilleplads, hvor jeg ro og mag kan få ordnet lidt af de her ting her. Som I kan se, så har jeg tændt for en lille fan, og har godt nok lummert, og det vælter med smådyr og så videre, så der er lukket godt af. Og computeren er gjort klar, og nu er der altså tid til en velfortjent kop øl, og så må vi se, hvad dagen ellers bringer. Men jeg startede Kristi Himmelfartsdag og kørte sydpå og hooket op med Holger fra Holgers Vanlife. Og det var rigtig hyggeligt. Og vi kørte lidt rundt på mor og få. Vi kom rigtig langt, havde lidt problemer med at finde nogle gode overnatningspladser. Så og jeg fik lidt smag på, hvordan og hvorledes det var med de forskellige ting. Sådan nogle små fif omkring, kør der forbi en skraldespand, så kør ind og så få afleveret dit affald, hvis ikke du har afleveret det. For så vidt at handle ind. Hvad er det, jeg har brug for? En af de ting, som jeg fandt ud af, jeg har mest brug for, det var snacks, køresnacks. Om det så skal være nødder, sundt og rosiner, eller om det skal være slik, det må være en blanding, tænker jeg. Det er trods alt ferie. Vi splittede så op efter valg for os begge to, og ja, så startede jeg så på del 2. Og den vil selvfølgelig komme på et senere tidspunkt. Jeg har også optaget lidt video derfra. Men foreløbig så får I lige det video, jeg har på del 1. Så der er ikke andet end at sige skål, og tak fordi I kiggede med, hvis I kigger med. Er det godt? Det var ordene. Så vi ses snart på gensyn. Hej.